Hej YouTube. Undskyld, jeg ikke har været særlig aktiv i rigtig lang tid. Jeg vil i dag lave en Cinema 4D tutorial, hvor vi helst gerne skulle ende med en baggrund, der ligner det her. Så. Her er vi så. Jeg kan lige den der. Og vi starter med at lave teksten selvfølgelig. Så gå op i MoGraph og MoText. Og så nu skal jeg bare lige det jeg vil have. Og det bliver så mark. Um, 75 i dybde, eller hvad vi lige skal kalde den. Og så tager jeg lige min det er ja. Så nu har vi teksten der. Den deroppe, den sætter jeg til 75. Og så i subdivision, den sætter jeg på 12. Det er dem hen. Det er hvor mange dele den skal blive delt i, hvis man kan kalde det. Eller okay, lige meget. Vi går ind i caps og tager start, så ned på fillet cap og tager den radius på 7. Og det samme gør jeg med den her ned. 7. Så har vi, ja, så ser det sådan ud, det har fået lidt kanter. Så, nu har vi lige lavet den her, den tager lidt over til siden. Så trykker jeg her, Ctrl C, Ctrl V. Og så den første, det kalder jeg lige mark. Og den, det kalder jeg enter. Sådan der. Og så går jeg ind på den der, jeg så lige har kaldt venter. Og så ændrer jeg navnet. Sådan der. Og der er vi lige glemt. Oppe i den her, der hedder Edit Render Settings. Tryk på den. Og så går jeg lige ud på skrivebordet og højreklikker og skærmopløsning. Og så her, der skulle der meget gerne stå, eller det skal der stå, hvor stor jeres skærm den er. Så min er så 1920 x 1080. Så der går jeg herind, og heroppe, der skal jeg så 1920 1080. Og når I så har gjort det, så går jeg ind i save. Og først vælger jeg lige det sted, hvor det skal gemmes. Sådan der. Og så tager jeg format og sætter noget ned på JPEG. Jeg ved ikke hvad det står for. Og så lukker jeg den. Sådan. Okay, indtil videre har vi de her to. Og så kan vi, jo, det er op i MoGraph, og så PolyFX. Og så tager jeg herover, trækker den ned på den første der, og venstre klikker på Poly. Og så går jeg ind i Transform, og så ændrer jeg de her til 0. Så står der så ikke noget her. Så går jeg over i fall off og tager den der infinite og tager linear, og så ser jeg så lige sådan det ud. Så,
så går den ind på den her. Så tager I plus z, tager ned på minus x. Så sætter sådan her indtil videre. Men det ser sådan lidt. Det er lidt firkantet, synes jeg. Så det skal vi lige have gjort noget af. Sådan der. Så går jeg op i MoGraph igen. Tager effekter. Tager random. Så den tager I så og så trækker ned på jeres tekst. Og så tager I sådan der. Okay, jeg ved ikke lige hvad der sker her. Lige 2 sekunder. Sådan der. Jeg havde bare lige glemt at tage den der. Fordi hvis den står på random, så lige nu sker der så ikke noget med. Så kan jeg allerede se. Nu er det ikke. Nu er det sådan lidt mere. Hvad skal man kalde det? Kan også gøre sådan her. Men det gør jeg ikke. Sådan der. Hov. Sådan der. Okay, og det gør jeg så også med den her, det gør jeg lige hurtigt. Der gør jeg bare præcis det samme. Sådan der. Og så det, jeg lige. Ja, så for at det skal se sådan ud, så tager jeg lige og vælger først teksten, og så trykker jeg R. Og så kan I så rotere og alt det der, så jeg sætter lige midt. Altså, jeg godt kunne tænke mig det. Altså, når jeg har gjort sådan, som I gerne vil have, det skal sidde, så kan I lige gøre sådan der. Og jo. Nå jo, det er den her. Det er lige min fejl. Det havde jeg lige glemt. Det er den spray, det er den eneste, eller den tekst er den eneste, jeg ikke lige kan bruge. Undskyld forsinkelsen. Eller det lagde I jo så ikke mærke til, fordi det lige blev klippet.
Men hvor helvede er den henne? Bad Crunch. B. Så er vi lige tilbage. Og vi går noget hertil. Og nu er lige sådan der. Okay, så går jeg ind i PolyFX, og så går jeg ind i Fall Off. Eller Fall Off, eller hvad jeg lige vil kalde det. Og så skal jeg lige se, hvad for en det er. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der lige sker for mig. Så må vi lige have det her sådan der. Og så herover der kan vi lige tage sådan der. Okay. Og så kan I gå op langt. Ja, nej, den vælger vi med. Så laver I plane. Og så ned i 6 der skriver I 6 nital. Og det gør I også der. Hvorfor? Nå, så må vi jo gøre det sådan her. Sådan der. Så ser det så sådan her nu. Okay, og så tager vi herop og laver en cube, som vi så rykker. Og der. Og så gør vi sådan der. Forkert. Okay, sådan der i hvert fald. Så tager vi den og gør høj. Og så høj. Nu sker der nu med den. Det ved jeg så ikke lige, hvad det er for noget. Men i hvert fald, så det eneste, det burde ikke ske for jer i hvert fald. Det eneste, der så lige mangler, det er noget farve. Nu tager jeg bare lige min tekst, det er jo rød. Og så tager jeg lige her. Reflection. Så er den på omgang 35. Og
Sådan der. Jeg ved godt, nu kan man ikke lige... Det blev ikke lige så god som den der. Men nu burde de da vide, hvordan man sådan cirka gør. Og så det eneste, vi lige mangler, det er at trykke render. Det burde ikke lige tage så lang tid på den her. Sådan der. Der blev det sgu ordnet. Den kan man da godt være tilfreds af. Men faktisk, hvis I gerne vil have det lidt bedre kvalitet, så går I ind i Edit Render Settings. Og så højre klikker I her. Og trykker, hvor står det? Global Illumination. Og I kan også trykke, hvor er den? Jeg tror også nok det er den der. Og så kan vi også lige gøre lidt her. Og så ser det sådan her ud. Men nu tager det så længere tid at render, fordi at der kom en hel masse flere, hvad hedder det, de der på. Men bare tryk render. Og så burde den ordne det. Vi kan lige se, hvordan det kommer til at se ud. Men så håber jeg jo, at det har hjulpet. Fordi at jeg vil i hvert fald være glad for at kunne hjælpe. Og så vil jeg lige linke nogle kanaler i beskrivelsen til nogen, jeg synes, I skulle lige kigge lidt på. Og meget gerne subscribe til dem og like. Så det vil både hjælpe mig og dem en hel del. Men like, subscribe og favorite, hvis I vil. Og comment, hvad I synes om det, og hvis jeg skal lave noget til jer, så kan I add mig på Skype, hvis I har skrevet til mig først. Fordi ellers så, jeg accepterer ikke bare lige alle, jeg ikke ved hvem er. Men den burde du sådan set være færdig lige om ikke særlig lang tid. Kan I se det noget? Der er en, der hedder Gubbe Gaming, som jeg lægger link til i beskrivelsen. Og han har lavet det her til mig. Super fedt. Og rigtig fedt er han gør. Og så har han også lavet den intro, der var her på videoen. Og så kan jeg faktisk ikke huske... Like the speed of den her er snart slået. Så det er rigtig fedt. Men i hvert fald, jeg lægger link i beskrivelsen. Og så vil jeg bare håbe, at I ser med
nu er den her vel også næsten færdig. Men vi ser